I dag der skal vi snakke om, hvordan køerne de har både har en dårlig og en god indvirkning på klimaet og biodiversiteten. Hov, stod du der? Ved I hvad? Nu skal jeg bare høre noget sjovt om køer. Det er sådan, når de går og skider og tramper ude på marken, så sker der det, at når de først skider, så skaber det en masse næringsstoffer, hvilket er godt for jorden. Og så når de går og tramper i deres afføring, så skaber det en masse organisk materiale. Og det er egentlig sådan, at køer kan tilføje noget positivt til biodiversiteten. Øj, stod I det igen? Sådan en her ko, den udlever metan, når det fordøjer. Og det er rigtig dårligt for klimaet. Det er 25 gange værre end CO2, som er i atmosfæren i 100 år. Nu! Hvad så alle sammen? Jeg har et stort problem med, at køer udleder for meget metangas. Og for at udligne det lidt, kunne man sætte dem ud på smukke græsarealer eller naturområder for at fremme naturplejen og fremme selve biodiversiteten i det område, hvor de går på, for ligesom at udligne det lidt. Og det var alt, hvad vi havde for denne gang omkring de positive og de negative indvirkninger omkring køer på biodiversiteten.